bliver jeg alligevel i tvivl. Havde Hans og Lisbeth meldt afbud, eller kom de alligevel? I kommer. Du tror faktisk, alle kommer. Ja, men det er jo min fødselsdag. Ja, ja. Dem vil de da ikke godt lide bag. Det er jo også lurer på, om jeg skal bestille noget fyrværkeri, ikke? Noget fyrværkeri? Ja, der kunne jo godt et sted. Altså, Frank 50 år. Med raketter. Ej, eller... det er også for meget, synes jeg. Det synes jeg ikke. Jeg tænkte på, om vi skulle hygge lidt. Inden vi sover. Hmm. Hvad siger du til? Jamen altså, hvis du mener, der er gået for længe, så må vi jo gøre noget jo. Er du klar? Ja. Okay. Så går jeg i gang. Ja. Det er sgu rart. Åh, det er godt. Skat, hvad sker der? Du brækker dig ryggen på mig. Jeg går til lidt ned. Men ellers så får jeg de sure opstød. Prøv lige. Jeg kan ikke, når jeg bare ligger ned. Ja, ja. Jeg trækker mig lige ud. Ja. Jeg er ikke så klar i den her stilling. Hvorfor kan du? Ja, fordi det er en fuldstændig umulig arbejdsstilling. Skal jeg sætte morgen på dig så i stedet for? Jeg ved ikke rigtig, jeg har lige spist. Jeg har helt fyldt mause. Ja, så sker der også meget rart og frisk. Nå, når folk kommer for at fejre mig. Man bliver kun 50 en gang. Jeg glæder mig, skat. Det gør jeg sgu. Hvad er det? Må jeg ikke røre ved dig, eller hvad? Nej, ikke til den musepil. Jeg vil gerne fokusere på festen, skat.